Hej, jeg hedder Rikke, og det er Peter. Peter og jeg har kendt hinanden i rigtig mange år og har arbejdet sammen i mange år. Her 1. januar 2012, der stiftede vi virksomheden Unidos. Vi er et effektbureau, som hjælper virksomheder med en digital strategi, og sikrer, at de får flere kunder i butikken. Men nok om det kan I læse mere om på vores website. Her der sidder vi ved vores udsigt fra kontoret, men vi vil godt lige vise jer, hvor vi bor henne. Så følg med her. Bare kom! Det her, det er vores kontor. Men kom med videre. Og det er så her, vi bor. Kom indenfor. Det var så lidt om, hvem vi er, og hvor vi bor henne. Og har du lyst til at kontakte os, eller ringe til mig, så skal du ringe på det her nummer. Du kan altså også godt ringe til mig. Vi glæder os til at høre fra dig, og vi ses.